Ja. Nej. Hvad? Jeg trækker ham bare. Ja. Og så slipper du bare. Nå. Ja. Wow. Afhængig af det der lille skrig og låt dernede. Du må få hende med hjem i dag. Det er i orden. Ikke? Ja, det er rigtigt. Han skal derned. Men det gør jo ikke noget. Wow. Wow. Ja, back. Wow. Ikke lige nu. Nej. Så standser jeg ham. Okay?